Thomas. Ja. Altså, nu ved jeg jo, at du er skilærer, ikke? Jo. Og du ved præcis, hvordan udgangspositionen er, når man slår et almindeligt sving på slalomski. Ja. Men når man er freeskier, så har man en lidt anden udgangsposition. Fordi der vil man gerne være lidt i balance hele tiden. Så okay. Hvis du lige prøver at tage... Skal jeg hive ned i bukserne også? Ja, hive lidt ned i bukserne, ikke? Ja. Væk den lige over fødderne og cirka en skulderspredde, ja. Hvis vi starter nedefra. Så gælder det om, at man bøjer helt i benene, strækker helt ud, og så finder det punkt, der er lige midt imellem. Så har man sådan en god vægt lige over fødderne. Ja. Så er det samme med armene, helt frem med armene. Bøj dem helt og find punktet imellem. Hvis du kan se dine hænder, ja. Så ved du, at du er i god balance. Altså medmindre du ser dine hænder og, ja, ja. Og ja. Luften, ikke? Men i virkeligheden sådan lidt mere... Jamen, så er du klar til alle de forhindringer, der egentlig kunne komme, ikke? Men du er klar til at være sådan en stor fjeder til at bounce, ikke? Ja, en bounce. Ja, lige præcis. Og så er det vigtige, det der med at køre lidt mere 60-40 vægtfordeling, at man ikke kun har al vægten ja. På yderskien, fordi at så er der ikke lige så meget vægt, at holde balance på. Ja. Lige præcis. På den her måde, så er man, ja, hvis man sætter af sådan her ud over et hop, så er man altså i balance, og så lander man hele tiden med vægten rigtigt. Skal vi prøve bare at lave nogle freeski-sving nedad? Og ja, så, nu prøver jeg at være cool. Ja. Good cool luck. Vi fyrer den af. Yes. Et ekstra trick, det kan være, at du skal spænde lidt mere i maven. Så får du lidt mere stabilitet, når du hopper eller når du svinger. Ellers så kan du se flere tricks hernede. Og herover der kan du se det første af skiprogrammerne To på Ski, inde på TV2 Play. Det er helt gratis.